Hej, hu, et eller andet, hi, hu, hej, Ponycrafter her. I dag spiller vi Arma 2 Operation Arrowhead igen. Men vi fandt en helikopter. Hey, kan du ikke få os ned? Men lidt, folder der ikke en faldskærm ud, hvis man trykker eject? Du dør. Jeg gider ikke finde ud af det. Nå, det er Ponycrafter her, han spiller med CV Handlingslam igen. Og... What? CV Handlingslam. Den har jeg fuck it. Kom nu ned på jorden. vi skal jo have den med, ikke? Nå jo, du kan have den på numsen. Få den nu ned på den. Jeg kan ikke huske, om vi faktisk kan løfte med den her helikopter. Nu er den jo, den her helikopter jo lidt. Det er jo ligegyldigt med Humveen, så. Og vi skal jo have tingene ind i den. Ja, så skal vi bare ned på jorden. Ja. Fuck, hvor er kortet blevet lille, efter jeg har gjort sådan her. Mand. Kan jeg komme ud nu? Ja, get out, get out. My things. Nå jo. Vi har fået skaffet sådan en special weapon, et eller andet. Eller jeg fandt den. Ja, jeg fandt helikopteren. Nej, det var mig. Hvorfor er den sort nu? Den har hele tiden været sort. Nå okay, jeg tror den var gul. Hvorfor fanden hoppede jeg ind i den? Vi skal nok også lige tage min sniper. Der er en sniper herinde. Hvorfor så jeg ikke det? Det er mig, der har puttet den derinde i. Det ved jeg godt, men jeg har været inde i den så mange gange. Hvorfor har jeg så ikke set det? Tændt. Kan du lige tage sniperen, den skal jeg prøve at gøre? Ja, du gør det, for jeg har fundet sådan et telt her, jeg gerne vil have med. Vent, jeg slår, jeg kan ikke tage teltet med, Kasper. Victor skriver til mig. Victor, han er dum. Han har ikke det her, har han? Jo, det har han. Han kunne være med. Og vi har optaget 1527, den 19. Jeg ved ikke engang om det er den 19. Jeg ved ikke hvad det er. Den her skal vi også med. Kasper. Kan jeg ikke slå dig ned med den her? Jeg tror det er den 29. i dag. Er det ikke? Ja, det ved jeg ikke. Men hvis det er den 29. så er der en måned til vi skal konfirmere os. Ja. Jo, det er sgu den 29. Fuck, Sorry, der er heller der skyder mig. Jeg vil flyve. Jeg har lige sagt til dig, det er dig. Det er mig. Det er ikke dig. Yeah. Du kan ikke flyve. Autohopperen. Jonas, gå nu ud af. Slap dog af. Jen. Kom nu. Han kunne være med ham, Victor, der. Jeg kan ikke engang huske, hvad serveren hed, det. Ham Victor. Hey. Are you friendly? Are you here? Hey, fuck, jeg er global. Hello. Where are you? Hallo. Du kan tale. Jeg kan ikke finde ud af det. Snak. What's Skal- up? Skal vi tage ham med? I can don't see him on my map. Skulle vi tage ham med? Take the Humvee. Yeah. Jeg kan ikke finde ud af at tage engelsk. Hjælp mig, Kasper. Det er derfor, jeg hedder DK, ikke... Hvor det bliver ellers. Na. Vi skal finde et virkelig fedt sted, hvor vi kan overnatte, ikke også, Kasper? Overnat. Altså et sted, hvor vi kan have base. Havde du et telt? Ja, det har jeg jo proppet ind i den her. Nice. Så kan vi godt lave en base. Fordi jeg har lavet en base med et telt før. Det er mega fedt. Ja, men vi skal jo finde et sted, hvor ingen kan finde os. Jeg tror, vi går langt væk fra hangaren deroppe. Kasper, hvad med ude derude ved Pustorska? Det er helt ude i siden. Det lød lige som om du sagde pussy. Ej, hvad sagde du? Helt ude i siden. Ej. Derude ved streg, din pølse. Den grå streg ude i siden, der hvor der står 366. 366. Jeg tror, der står minus 366, men det er noget andet, jeg er ikke sikker. Det er en lufthavn, så der bliver vi dræbt med det samme. Nej, det er Holy langt. fuck. Det er tæt på en, men det er noget langt væk. Det er tæt på en, det er langt væk.
Vent, det her sted, det kan jeg faktisk godt huske. Det er mega nice. Hvorfor det er her, jeg spawnede. Det er herinde, jeg spawnede. Ja, jeg kan stadig godt lide det her sted. Vi kunne køre over til den der mini lufthavn. Hvad fanden var du kaldte den? Nå, den der lille lufthavn. Jamen, der bliver vi helt sikkert ramt. Og hvad så? Vil vi ikke også have den her? Jeg vil næsten ved med, at der er en eller anden, der prøver at skyde efter os. Der er nogle andre, der også har sådan en her. De har en bare med våben. Tror jeg. Kasper, vi skal finde en anden en med våben. Vel, vi kan komme meget nemmere ned til ting. Ja, det er rigtigt nok. Vi skal så bare lige vente på, at der er nogle ting, som vi... Der er et kryds nede i hjørnet, du er ved at køre væk fra. Hvad? Du kører væk fra et kryds nede i hjørnet. Recon... et eller andet. Vehicle. Ja, vehicle. Skal vi tage den? Nej, den er ikke god. Ja, nå. Så man skal være sknaven. Jeg kunne bedre lide, da vi spillede der i går. Med den der dejlige sexede sniper, jeg mistede tusindvis af gange. Med night vision på. Som er ved at blive uploadet nu, for det ikke skal være løgn. Det er derfor, det lagger lidt. Jeg er sådan set lidt ligeglad nu. Det er ikke en sniper, men... Fuck Hey, dig. det her sted, det er et godt sted. Vi skal ikke sove her. Vi skal ikke bo her. Hvorfor? For det er en by, og der er andre spillere, der kan komme og tage vores... Oh shit. Hvad laver du? De her Fuck. controls er skidesvært. Det skal vi... Der er en spiller dernede. Hvor? Nej, det var 3. Det er det samme. Prøv at se. Hvad med herovre? Vi skal ikke bo så tæt på alting, så der er folk, der kan komme og tage vores stemmer. Der er et gigantisk fly. Okay, vi skal høre herover. Hvad lidt Kan sidder du det? se flyet? Jeg sidder det fast eller sådan noget? Hold lige ved siden af det. Flyet sidder fast. Nå, jeg tror man kunne flyve i det. Og det kan man også godt, men det sidder fast lige nu. Der er nogen, der er nødlandet med det, tror jeg. Så tror jeg, der er nogen herude, så der er en bil herude. Der skulle der biler overalt. Nå ja, men nu mener jeg sådan Hvad er så... det sorte i vandet der? Det kan jeg finde ud af, hvis du flyver tættere på. Det er en fisk. What the fuck? Ej, jeg tror, jeg kan ikke se det. Kan du ikke få mig ned? Så kan jeg tjekke det for dig. Okay, det er ikke en spiller. Det er sådan en bord med mad. En bord. Et bord. Hvor nice, det kan vi faktisk tage. Vi har allerede et bord med mad. Kan du ikke holde... Kan du ikke flyve ned? Jamen, det der bord med mad, det har ikke evig mad i. Og hvad så? Vi kan altid finde et, Kasper. Du kan også bare holde ind ved landet, så kan vi svømme ud efter det. Eller jo bare sådan her, så kan du hoppe ud efter det. Det gider jeg ikke. Det gjorde det alligevel. Nej, det var for at komme ind til land. Jeg tager den nu. Kan du egentlig hoppe ind i helikopteren igen? Det ved jeg ikke. Jeg tager den lige nu, ikke? Okay. Vent lige lidt. Det er fordi, når jeg er under vand, så bugger den. Det er sådan lidt. Hvorfor drejer den til siden hele tiden? What? Hvor nice. Kan den komme? Fuck, hvor fedt. Vent lige lidt. Ah, flyv. Ind til land. Ind til land. Jeg er også fuld mad, for jeg har lige spist. Godt sagt, ikke? Flyv fremad over til den anden. Stop. Jeg skulle have været blevet i vandet. Hvorfor? Så havde jeg været meget hurtigt inde på land. Kan du ikke bare køre ned og holde som et normalt menneske? Det er virkelig svært at styre helikopter. Især når man ikke har spillet i ekstremt lang tid. Altså, vi spillede det i går. Ja, men det styrede jeg jo ikke helikopter, vel? Det er noget Ja, andet. det er nogen, der er nødt. Ja, det er et wreck. Så kan jeg ikke komme ind i den. Hey, vent lidt, den her, Det det... er faktisk godt stadig. Det er Er du det ikke... inde i den? Nej, vent lidt, prøv at se det her. Jonas, jeg er inde i den ene. Hvad fanden var det? Det ved jeg ikke. Jeg kunne bare høre et eller andet, der skød. Jonas, hvad laver du? Jonas, lad nu være. Slap dog af, jeg er færdig. Kom ind bag. Men jeg skal lige se, hvad der er i den her grimme bil herovre. Ikke fordi vi har brug for det, fordi vi har så mange ting. Hvad skal du ind i? Autocaraja, autocaraja. Da, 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 da.
køre den her ind. Jo, jeg var ved at køre ind i dig, men det er noget andet. Den er langsom. Ej, hvor er den langsom. Den kan ikke komme op over. Sådan. Jeg har ikke noget mad eller Du noget. skal også køre den rigtige vej. Jeg er ved at vende. Hvorfor er det, du flygter? Jeg flygter ikke. Du er gået. Jeg gider ikke, du går fra mig. Kom så. Nej. Jeg kan høre en... Vent lidt, prøv lige at høre efter. Kan du også høre noget, der alarmer som motor? Det er den der bil, der er bag dig. Nej, for jeg slukkede for den. Jeg trykkede get out, at man så den slukker engine. Den slukker ikke altid. Skrid nu ud af den helikopter. Jeg ved, hvordan man tænder den. Ja, men du kan ikke styre den. Vi mister godt nok alle vores ting, men okay, værsgo. Glem det. Jeg kan ikke engang få den op over jorden. Vent lidt, jeg kan reparere den. Jamen, så please gør det. Det er Please. gas. Den er jo ikke gået i stykker. Ja, faktisk. Det er fordi, du flyver, som du gør. Op og flyv. Kom så. Kom nu. Det tager stadig tid. Nå, så kunne jeg godt finde ud af at komme op. Vent lidt. Vi skal have ham der Kor med. Kor. Where are you? Come on. Spørg om han vil med. Kom nu. Og så kan vi snyde ham. Så kan vi skyde ham. Han er Hvor er han? på vores hold. Jamen, vi kan jo stadig skyde ham. Han har ikke noget imod det. Han siger, han vil skyde os med en sniper. Hvor er han? Where are you? Kom. Vent lidt. I can see you. You are there. Hey, der er en fodboldbane. Ej, hvor kusten. I can shoot you right in your face. Right in your face. Nej. Jo. We are teams. Okay. Kør, inden han begynder at spørge, hvorfor jeg taler så spastisk. Kasper, hvorfor snakker du ikke med ham? Hvorfor skulle jeg? Ja, Nå, hey, vent lidt, okay, jeg det, ved, hvor vi er nu. det er der, hvor jeg var. Det var det der crashede helikopter, jeg fandt. Faktisk lige nogle andre ting, som vi også godt kunne bruge. Ja, skal vi ikke holde dernede? Men jeg skal lige sætte hopper til. Der, og så den her vej. Og så kan vi se, hvad der er i bilerne, ikke? Ja, Ja. jeg skulle da have den der lastbil der dernede. Nej, den skal vi ikke have med. Den er ulækker. Han kommer, jeg kan se ham over for skoven af. Hvor? Kor! Come to the airplane. Nah. Jeg ved ikke, hvorfor jeg sagde det, vel? Jeg ved ikke engang, om det hedder Sagde airplane. du kom? Ja. Yeah. Det betyder fly. Altså, hvorfor hjælper du mig? I don't speak English so good, so my friend is talking to you now. Tal nu med ham. Tal med ham. Hvorfor? Fordi jeg vil skyde ham. Han kan også komme med på vores rejse. Okay, der er en midtbil. Der er de biler der. Hey, hvad er det? Hvorfor kan jeg ikke få det her telt? Vel, det der telt der, jeg har fået. Kamotelt. Hvad skal jeg gøre det? Han havde vores zombie. Der er en Lee Enfield og en AKS i den her. Hallo, jeg har et telt på mig. Hvad skal jeg med det? Et kammernet. Ja, kamonet. Hvordan fuck smider jeg det? Du ruller på hjulet, så tager du player. Jeg har en water bottle. Så drop det der telt, fordi jeg vil gerne have det. Jeg har lige droppet det, din pølse. Hvorhen? Tager lige noget at drikke, ikke? Sikker på, at du droppede? Ja. Jeg kan sgu ikke finde. Hvad er det? Den kan ikke droppe den.
Ej, hvor er det smukt. Så tog du det. Og nå jo, jeg ved, hvordan man styrer den der nu. Jonas, nej. Skal vi finde ud af det? Jeg tror lige, jeg flygter. Det er gas. Er du sikker på, det er gas? Can you hear the helicopter? Jeg kan ikke tale engelsk. Hvorfor gider du ikke hjælpe mig? Hvad sagde han? Åh. Ja. Han sagde noget med sniper, så... Der bliver dræbt af Mads. Han vil helt sikkert skyde os. Det er jo derfor, jeg vil finde ham og dræbe ham. Men nu har Nej, han... Mads dræbt ham. Det ved jeg godt. Det er jo også det, jeg siger. Jeg sagde, nu fandt Mads ham så dræbte han ham så. Vi kan tage over til den der Recon Vehicle. Den vil jeg gerne over til at se, hvad det er. Hvad siger han? Jeg kan sgu ikke fatte, hvad han siger. Kan du ikke sige, at han skal tale højere? Hvorfor er det, du ikke gider snakke? Jeg tror, det var det er den eneste grund til, at jeg gider spille med dig. Fordi jeg ikke kan snakke med de andre. Det er gas, men okay. Jeg håbede virkelig også, det var gas, fordi det var sgu ondt, det der. Hey, vel, den der dims, der er nede under os nu, ikke? Sådan en krydsdims. Det var sådan nogle, der jeg fandt ud på en mark. Hvis man kører ind i dem, Så er bilen... lidt fucked. Ja. Er der noget inde i de der? Nej, det er der ikke. Jeg har tjekket. Shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, shit. Styr dig Er det ordentligt. hver helikopter? Jeg fik også trykket min bums ud. Ikke noget. Jeg havde glemt, vi optaget. Ja, men jeg havde glemt, vi optaget. Det der, det er der ikke nogen, der fik noget at vide om. Jeg har ikke noget i ansigtet, som jeg ikke skal have i ansigtet. Jeg tror, du sagde det 2 gange. Du har sagt det 2 gange, imens vi har optaget nu. Nej. Jo. Jeg sagde det 2 gange, inden vi optagede. Kan du ikke bare flyve lige frem? Der er ikke noget af dem der. Jeg har jo kigget. Der spawner nye ting. Ja, fuck det. Jeg var over til den der Recon Vehicle, Dennis. Hvis du flyver ned i jorden nu, så slår jeg dig ihjel. Okay, nu må du gerne reparere den. Det kan jeg høre. Ja. Hvad fanden har du lavet? Jamen, det er fordi jeg kom til... Jeg havde lige glemt, hvordan man... Det ligner, du har smadret... Det ligner en eller anden, der prøver at skyde roden i stykker. Ja, det sker. Men... Kør. Okay, den er lidt orange, men den virker stadig. Den var rød før. Den bliver aldrig grøn. Den bliver kun orange, når jeg laver den. Bare så du ved det. Alting var rødt før. Her er ord med 27. Men der er endnu en dansker. Benjamin er også en dansker. Ja, og ham der ananas, han er ikke dansker. Hvorfor er han ikke det? Fordi... Ja! Nej! Og jeg optager. Det er min mor. Hun vil altid vide, om jeg er vesttøj. Nah, goodbye, kur! You son of a bitch. Ej, sorry. Man må ikke tælle grimt på serveren, det havde jeg sgu da glemt. Are you friendly? Fine, where are you? Airfield, er det ikke der vi er? Violine. Hvor er det henne? Det ved jeg sgu da ikke. Oh fuck, der står sgu... Kig dog på kortet, mand, der står... Det er jo også det jeg gør. Hvor? Kan du se ham nu? Nej, jo, Kåre is here. Ja. Skal vi hente ham, please? Ja, okay. Corey comes now and picking you up. Pig. Fortæl mig lige, om jeg vender den rigtige retning. Det skal jeg nok fortælle dig, du vender den rigtige retning lige om lidt. Drej lidt mere den vej, du lige har gjort. Nu, kør! Og jeg kan stadig høre, hvad han siger. Sådan, kør. Kør til. Du er langsom. Jeg kan køre. Flyv til. Tak. Fordi du sagde det rigtige. Jeg ved ikke engang, hvor lang tid vi har optaget. Det er lidt svært, fordi jeg er ødelagt lidt. Hey guys, vi stopper optagelsen nu og starter det igen, og så sætter jeg tid på, for jeg gider ikke optage for lang tid. Jeg har brugt lidt over en time på at uploade det af de andre. Hej!